sammen og velkommen til den her video. I dag der laver jeg endnu en mukbang eller mukbang eller kald det hvad du vil. Jeg har bestilt sådan vildt meget asiatisk mad hjem her, noget et eller andet her. Sushi af forskellige slags. Og så har jeg også bestilt noget hjem. Jeg tror det er noget ris med noget andet kød. Så det bliver super spændende. Jeg glæder mig til at smage det hele. Jeg havde også lige glemt, vi havde også lige nogle chips her. Men udover at jeg skal spise en masse lækker mad, asiatisk lækker mad, så skal jeg altså snakke lidt om et emne, nemlig efterskole. Jeg har selv gået på efterskole, og det kommer jeg lidt ind på lige om lidt. Men jeg ved at mange af jer måske lige her og nu skal til at starte på efterskole, eller måske ser du den her om et år og skal til at starte på efterskole eller whatever. Og så tænkte jeg bare, at jeg kunne være sådan din lille storesøster, som har været på efterskole og fortæller lidt om hvordan det var, tips og råd og must haves og så videre. Så det er hvad den her video kommer til at være, mens jeg spiser noget lækker mad. Inden vi går i gang, tænker jeg lige at tage en hårlestik i håret, så der ikke er hår i hele maden. I har stillet mig en masse spørgsmål og bare sådan generelle ting jeg gerne måtte snakke om i den her video på min Instagram, så hvis du ikke følger mig, følg mig. Men inden vi lige går i gang med at besvare jeres spørgsmål og bare sådan snakke lidt om efterskole, hvordan jeg havde det, tips til jer og så videre, så tænker jeg lige, at vi skal smage på noget af det her mad. Først og fremmest synes jeg, at vi skal smage på det her. Det ser altså lidt lækkert ud. Der er noget avocado, og I skal ikke dømme min pindespisning. Jeg er virkelig ikke professionel, selvom jeg har spist meget med pinden, så jeg er virkelig ikke sådan den bedste. Okay, det er en ordentlig bid, den her. Ej, hvor er det godt, det her. Det er bare sådan ris, avocado, tangsalat og edamamebønner. Det er sygt godt. Nå, jeg måske skal lige sige, hvor det her fra. Det er sådan for et sted, der hedder Magi Sushi. Og jeg har aldrig spist derfra før, men det virker sådan rimelig lækkert. Skal vi smage på sådan en her sag her? Ej, det klarer jeg da ikke særlig godt, det her. Vi skal have noget soja da. Det smager godt. Og så tænker jeg, vi smager på det her burrito lidt senere. Skal vi ikke bare komme ind i de ting, I har sendt til mig? Og det kommer nok lidt sådan random rækkefølge, fordi jeg har fundet sådan 38 spørgsmål eller ting, I gerne vil have, jeg skal lige tale om i den her video. Og vi kommer måske ikke til at sådan snakke vildt meget om hver ting. Jeg gerne vil komme lidt ind over det hele. Det første spørgsmål, jeg har fået, det er, skal man være meget på socialmæssigt hele tiden? Og det kan jeg godt forstå, at du spørger om. På en eller anden måde føler jeg, at man skal. Fordi man hele tiden er om... Fordi man hele tiden er omringet af mennesker, og der er hele tiden sociale aktiviteter, så er man i skole, så er man fri, og så er man sammen med vennerne, eller man har et værelse, hvor man bor flere på. Men jeg synes, at man bliver ret nemt vant til det. Så jeg synes faktisk ikke, det var mega slemt, men jeg ved, at der er nogen, der virkelig synes, det er socialmæssigt hårdt, fordi man bare hele tiden føler, at man skal være på en eller anden måde. Men jeg kan virkelig godt lide det, men jeg tror også, det er, hvem man er, og der er også nogen, der bare har brug for at være mere på værelset, og andre, der bare hele tiden kan være sammen med mennesker. Så er der en, der skriver, skal man selv have skraldespand med? Det sagde Mika bare, at jeg skulle tage med, fordi at han synes, det var et sjovt spørgsmål. Men jeg tror ikke, man skal have skraldespand med, bare lige for os at besvare det. Lidt random spørgsmål, men jeg elsker det. Det her spørgsmål er ret sådan, interessant på en måde. Følte du dig presset fra skønhedsidealerne ved at bo sammen med andre unge? Det her med, at man er jo sammen med andre unge, og nogen er måske på en eller anden måde går mere op i udseende end andre, eller man føler, man skal sammenligne sig selv med andre. Og jeg kan godt forstå, det er sådan, men sådan var det virkelig ikke på min årgang i hvert fald. Og på sådan den efterskole, jeg gik på. Måske skal jeg lige komme ind på, hvilken efterskole jeg gik på, hvor lang tid siden det er. Sjov, jeg er bare gået direkte ind i den her video uden at sige det. Jeg gik på Nordsjællands efterskole i år 2016-17, og det var altså min 10. klasse, jeg gik der. Og hvis jeg lige hurtigt skal sige, om jeg synes, det er fedest med 9. eller 10. eller hvordan det var ledet, så vil jeg nok sige, at jeg elskede 10. klasse. Men jeg ved, at Mika, han har gået både 9. og 10. Han var glad for begge dele. Og jeg kender også mange, som bare har taget 9. som var vildt glade for det, og så direkte videre til gymnasiet. Så det er vildt forskelligt. Jeg havde kunne bare godt tænke mig sådan, at der ikke skulle være så meget fokus på skole, og der er der jo ikke lige så meget 10. som der ville være i 9. Den efterskole, jeg gik på, var Nordsjællands efterskole, som er en kristen efterskole. Jeg er kristen, så det var jo ligesom derfor, jeg valgte den, men der er også mange andre, som ikke er kristne, som egentlig har valgt den efterskole. Og det her med at føle sig presset i forhold til skønhedsidealer, det jeg tror slet ikke, der var fokus på det. Jeg tror bare, der var fokus på, sådan, man havde det godt, og man kendte hinanden så godt til sidst, at man, sådan, man tænkte jo slet ikke over, hvordan man så ud, og man havde nattøj på, eller whatever. Så der er en, der spørger, var du typen, der lavede natterand? Og jeg vil nok sige, ja, på en måde er jeg typen, der lavede natterand. Men det var heller ikke i så store mængder, vi piger gjorde det dengang. Men ja, altså hvis der var natterand, så var jeg oftest med på natterand. Og jeg kan huske, da jeg stoppede på efterskole, så var jeg sådan, jeg har altså stadig tænkt mig at lave natterand og lave alle mulige sjove ting om natten. Også selvom jeg bare flytter hjem, så gør jeg det bare alene. Og jeg har kun gjort det én gang, og det har Mika og jeg lavet sådan nogle ildkugler-agtige og kastet rundt med dem. Det var faktisk ret sjovt. Men jeg vil altså ikke sådan anbefale nogen at prøve sig af med alle mulige ild og natterand og alt muligt andet. Men ja, jeg var nok en af dem, der lavede natterand. Så der er en, der skriver, at det er rigtigt, man tager meget på. Og det er jo vildt, vildt forskelligt. Jeg kender både mennesker, som har tabt sig på efterskole, og så kender jeg også nogen, som har spist en del på efterskole. Fordi at, ja, fordi man ikke rigtig tænker over det. Og jeg var lige glad med, hvor meget jeg spiste og så videre. Så jeg tog faktisk også på efterskolen. Også fordi jeg bare spiste så mega usundt sådan ud over måltiderne, fordi vi havde snacks på værelset og alt muligt lækkert. Og generelt spiste jeg bare super meget mad egentlig. Var du nervøs, er der en, der spørger. Og ja, jeg var mega nervøs sådan dagen, jeg skulle starte. Men så igen,
vidste jeg også bare sådan, det var fornuftige mennesker, jeg skulle gå sammen med, og alle var også bare nervøse, så man skulle bare få det bedste ud af det. Og der gik virkelig kort tid, så var man ikke længere nervøs, og så nød man det bare. Synes du, at man lægger mærke til forskel på 9. og 10. klasser? Er nemlig meget i tvivl, hvilket år jeg skal vælge. Det vil altså sige, at man vælger 9. eller 10. klasse, og jeg føler ikke, man kunne mærke så meget forskel. Jeg spurgte også lige Mika, fordi han har jo som sagt gået både 9. og 10. klasse, og han følte heller ikke så meget, at man kunne mærke nogen forskel. Og jeg tror bare, det er fordi, at sådan, det er et år forskel. Og sådan, selvfølgelig kan man godt mærke lidt forskel i forhold til fritid nogle gange. Altså 9. klasse har ofte flere timer. Du går godt, det her. Men rent socialmæssigt synes jeg ikke, man kan mærke forskel. Skal vi lige smage noget af det her over, tror jeg? Jeg kan ikke finde noget at spise ris med pinde. Hvad filerne er det her for noget? Og så er det vist noget andet burrito, men jeg ved virkelig ikke, hvad det er. Det smager lidt lækkert, men jeg er ikke helt into it. Jeg tror, jeg holder mig til sushien herovre. Hvordan fandt du din vennekreds på efterskolen? Tog det lang tid, eller var folk åbne? På min overgang føler jeg virkelig, at folk var åbne, og det tror jeg også bare generelt, folk er, når de starter på efterskole. Det er lidt den mentalitet, man har, når man starter. Så jeg føler faktisk, at både folk var meget åbne, og jeg føler også hurtigt, man fandt sin vennekreds, der man sådan bondede lidt mere med. Men noget fedt ved efterskole, det er, at man ikke er så i hvert fald på min overgang, så var man ikke så grupperet. Så det var lidt hyggeligt, at man var lidt mere sådan et stort sammenhold. Det kunne jeg godt lide. I forhold til træning, hvordan finder man tid til det ud over skole, linje og venner? Jeg trænede mest i starten af mit efterskoleår, og jeg havde sådan et træningsteam på to andre drenge, hvor vi bare gik op og gav den gas med alt muligt træning. Og så også nogle gange med nogle veninder tog vi sådan nogle videoer, eller jeg lå på værelset og trænede nogle gange. Men det fyldte virkelig ikke særlig meget igen. Altså sådan i starten prøvede jeg at ligesom holde min træning ved lige, fordi jeg havde gået til gymnastik. Og så videre. Jeg gik faktisk også til gymnastik en gang om ugen, selvom jeg startede på efterskole. Og det var ikke en gymnastik efterskole, så jeg sådan skulle køre lige et stykke, og så kom jeg så til gymnastik. Så det var sådan ud over efterskolen, jeg faktisk gik til gymnastik. Hvilket var lidt sådan sjovt, men det var faktisk vildt hyggeligt. Men i forhold til at finde tid og sådan noget, så tror jeg bare, at altså, tiden er der, men man går selvfølgelig glip af nogle andre ting, hvis man hele tiden løber op og træner. Hvordan var dit sociale liv på efterskolen, og følte du dig nogensinde alene? Altså mit sociale liv var super, super godt, og jeg følte mig sådan aldrig alene, tror jeg. Selvfølgelig havde man ups and downs, men sådan, jeg følte mig aldrig alene. Hvad er dit bedste minde fra efterskolen? Det vil jeg nok sige er vores rejse til Israel. Vi var i Israel med min efterskole, altså vores hold. Jeg gik på B-spor, som stod for sådan bibelspor. Så vi sådan prøvede at dykke ned i Bibelen og sådan nogle ting. Og derfor var det også mega interessant at komme til Israel, fordi det var der Jesus han har gået rundt. Så vi var ligesom på nogle af de steder vi har læst om og så videre, så det var mega mega spændende. Ej, jeg kan simpelthen ikke det her. Der er simpelthen for meget fedt. Jeg har hørt, at de første cirka 2 uger kan være ret hårde. Hvad synes du? På en eller anden måde er de første 2 uger også bare de fedeste, fordi sådan, det er der, man har alle sansindtrykkene og sådan, lærer folk at kende. Men jo, det var lidt hårdt, fordi at sådan, man blev sådan lidt udmattet, socialt udmattet til sidst. Men heldigvis faldt man jo mere til, og det blev jo ikke lige så anstrengende at være sammen med mennesker, hvis man kan sige det på den måde. Det kan godt være, det er lidt hårdt for nogen, især i starten. Hvad synes dine efterskolekammerater om, at du lavede YouTube? Altså, alle havde faktisk en positiv vibe omkring det. Det var faktisk meget på efterskole, jeg sådan begyndte at vokse. Jeg gik fra 1000 abonnenter. Da jeg startede til 13.000, da jeg sluttede. Så det var sådan der skete rigtig, rigtig meget på det år faktisk. Og jeg synes bare, alle var mega, mega støttende, og jeg lavede en masse videoer med mine efterskoleveninder og kammerater. Så det har bare været sjovt at lave YouTube på efterskolen. Hvilken snack spiste du oftest? Altså min roomies og jeg boede sammen med 2 roomies, Celia og Jonhild. I kan lige se lidt klip af dem her. Jeg lavede også nogle videoer med dem nemlig. Dem boede jeg sammen med, og vi spiste mega meget sådan riskager med peanutbutter eller knækbrød med ost. Elskede knækbrød med ost. Vi havde altid ost i køleskabet, eller vi havde yoghurt. Yoghurt og krydsli spiser vi nemlig også rigtig, rigtig meget. Alt sådan noget her fiskefis, sushi, asiatisk, det er seriøst mit livret. Det her er vildt lækkert. Hey, hvis du havde fået muligheden, ville du så have gået 2 år på efterskole? Jeg overvejede faktisk virkelig at tage 10. klasse om på efterskole. Jeg kunne simpelthen ikke overskue at tage til Bornholm og være, altså starte på gym. Så havde jeg bare lyst til stadig at være 1 år mere i efterskolevejben. Men heldigvis gjorde jeg ikke det, og jeg kom videre, og jeg har mødt Mika og så videre. Så sådan, jeg er ret glad for, at jeg ikke endte med at gøre det. Men på en måde ville jeg have ønsket, at jeg også havde gået på efterskole i 9. klasse. Så jeg både havde været på efterskole 9. og 10. Men altså, jeg er glad for det år, jeg gik på efterskole. Det var virkelig, virkelig et amazing year. Jeg har altid sagt, at det var det bedste år i mit liv, men Mika var ikke i det, så det var ikke helt det bedste længere. Råd til hyggeligt efterskoleværelse. Lyskæder, lyskæder, lyskæder. Og flotte, søde billeder og alt muligt hyggeligt. Bare så meget, der kan hænges op på væggen og sådan puder i sengen. Fortæl lidt om det mindset, man skal have, inden man tager på efterskole. Altså, jeg føler, man skal have et meget åbent mindset og sådan være klar til at møde nye mennesker. Og man kan godt være generet, og man kan godt være sådan lidt socialt akavet, men sådan, man skal stadig have et mindset, der siger, at jeg ønsker at lære nye mennesker at kende. Det tror jeg sådan er overordnet det, og så også bare det, at man skal stå lidt mere på egne ben. Det skal man også lige være klar over i hvert fald.
Er det rigtigt, at efterskoleåret er et slækkerår? Jeg tror, det er super forskelligt fra hvem du spørger. Der var nogen på min efterskoleårgang, der tog skole ret sådan seriøst. Jeg vil også sige, at jeg var en af dem, som nogenlunde tog det seriøst. Men altså, 10. klasse, det er lidt mere slækker, føler jeg, end 9. klasse. Var det et stort arbejde at skulle pakke og gøre klar til efterskole? Det kan jeg fortælle dig, det var det virkelig for mig, fordi det var sådan lidt, hvad skal jeg have med? Skal jeg have alt mit makeup med? Skal jeg have alt mit tøj med? Også fordi jeg boede på Bornholm, og det var her i Nordsjælland, at jeg ligesom skulle flytte alle mine ting hen. Hvad var det, der gjorde, at du valgte at tage på efterskole? Min bror han har gået på efterskole, og mange af mine familiemedlemmer har, og de har været så glade for det. Og det var også derfor, jeg valgte netop Nordsjællands efterskole, fordi der kendte jeg mange, som havde gået på. Og jeg har virkelig sådan altid forestillet, at jeg skulle på efterskole. Ændrede du dig meget som person, da du gik på efterskole? Det føler jeg faktisk virkelig, at jeg gjorde. Altså sådan, man siger jo ofte, at sådan et år på efterskole, det er sådan 8 år i virkelighedens tid. Og på en måde føler jeg også lidt, det var sådan for mig. Jeg føler virkelig, at jeg udviklede mig meget og modnede meget på efterskole. Hvad gjorde du, hvis du havde brug for et pusterum bare for dig selv? Ofte så gik jeg ture i skoven, bare lige for mig selv. Satte mig et sted. Det kunne man selvfølgelig ikke, hvis det var koldt. Og så også bare meget op på mit værelse. Men der var selvfølgelig også mine roomies. Jeg ved ikke, hvad gjorde jeg? Nok mest ud i skoven, tror jeg, hvis jeg virkelig havde brug for et pusterum uden nogen mennesker. Kom du tit op og skændes med dine roomies? Jeg vil sige, at jeg har aldrig skændtes så meget med mennesker generelt i mit liv. Og jeg skændtes virkelig heller ikke ofte med mine roomies. Der var ikke rigtig noget. Snakker du stadig med nogen fra din efterskole den dag i dag? Hvis I har set en af mine nyere vlogs, så er jeg faktisk sammen med nogle af mine efterskoleveninder. Ja, jeg vil sige, sådan, vi er ret gode til at holde kontakten, og jeg har set en del sådan, af dem, som jeg måske ikke ser så ofte, dem har jeg set en del her i studentertiden. Altså, jeg tror gennemsnitligt, så mødes vi... der er Mika. Hej, jeg er kommet hjem, og jeg vil bare lige sige, jeg har også gået på efterskole i 2 år, og det var super fedt. Jeg kan varmt anbefale det. Jeg har sagt det. Fedt. Jeg tager også lige lidt mere. Bare lige pas på, at det ikke drypper. Den drypper bare sygt meget. Så har vi, var det svært for dig at sige farvel. Det synes jeg virkelig, det var. Altså, jeg var sådan, jeg kommer ikke til at græde i den der sådan farvel-cirkel, hvor man gik og krammede hinanden, mens jeg kom til at græde. Nej, jeg synes, det var vildt sjovt, men jeg kunne simpelthen ikke få mig selv til at græde. Var du ikke ked af det? Jeg altså, var ked af at sige farvel til alle mine venner. Jeg var super deprimeret, det var lidt sjovt. Mika, han joiner lige lidt. Min gode side er herovre, Mika, så... Wow. Jeg joiner bare lige nogle spørgsmål, okay? Altså, jeg håber, det er dit hår dag. Hvilke ting er et must have på en efterskole? Toastmaskine. Ja, en elkedel, hvis I ikke har sådan en elkedel. Ja. Jeg spiste aldrig nudler på efterskolen, men det var virkelig meget, man gjorde. Nej, det er fordi, jeg har aldrig været vildt meget nudlerperson. Men anyways, et must have på efterskole, det er din mors og fars lommepenge. Brugte du meget det, eller hvad? Altså, alt går og snoller hele tiden. Jeg kan faktisk huske, at jeg lavede en video med must haves, tror jeg, til efterskole. Seriøst? Ej, skal jeg lige hurtigt se, hvad jeg sagde der? 10 efterskole must haves. Nej, desværre her. Vi sælger ikke møblerne. Dengang jeg lavede... Ej, skal vi lige snakke om det her? Kan I huske, dengang jeg lavede jokes i mine videoer? Det er ikke så lang tid siden, lad mig sige dengang. Jo, det er 2 år siden nu. Er det 2 år siden nu? Det er 2 år siden nu. Er du stoppet? Ja. Og prøv at overveje seriøst, at jeg stoppede så mega brat. Jeg har aldrig snakket om det. Det er første gang, jeg i tale sætter det lige nu, tror jeg. Er det? Ja, det tror jeg. Jeg tror faktisk, Mika var grunden til at stoppe. Han synes simpelthen, det var for cringe. Og jeg forstår det godt. Jeg tror bare, jeg kunne ikke komme ud af det. Det var sødt nok, men ja. Altså... Kan du lige høre, hvad jeg siger? Nudler. Slik. Det kommer også af at snolle. Søvn er også et efterskole must have. Søvn. Det er lidt sjovt, ikke? Det er lidt sjovt. Det er ikke altid, man får meget søvn på efterskole. Nej, det er det. Men så igen, så sådan bliver man bare træt nogle gange. Så har man virkelig brug for søvn på efterskolen. Slap af tøj. Altså, der kommer sådan et billede frem af et kostyme. Så slap af tøj. Ej, jeg gider ikke engang se mere i den her video. Det er så random ting. Slap af tøj. Ja, det er faktisk rigtigt. Og lommepenge, snacks og søvn. Og så ellers bare en deodorant. Den kan redde virkelig hele dit efterskoleår. Fik du nogensinde hjemve? Jeg fik aldrig hjemve. Tror jeg heller ikke, jeg gjorde. Hvordan er en normal hverdag på efterskolen? Hvilke fag havde du? Jeg har faktisk lavet sådan en video fra efterskole. Sådan en normal dag på min efterskole. Så jeg tænker bare at linke den her i kortet. Så kan I bare se den, i stedet for at jeg sidder og bruger 10 minutter på at beskrive min dag. Havde du en kæreste på efterskole? Nu bliver det lidt juicy news, hva'? Juicy news? Altså, vi havde bare faktisk begge to lidt en... Altså, okay, nej. Du havde lidt en kæreste. Ja. Jeg havde officielt en kæreste. Og jeg havde lidt en kæreste, men sådan, det blev ikke 100% til titlen kæreste. Det blev ikke sådan officielt en kæreste. Nej. Men jeg blev kæreste med en, der gik på min første år, og jeg var også kæreste med en andet år. Og så, da andet år skulle til at slutte, der slog jeg. Det var i 2011-2012, ja. Så det er freaking 8-9 år siden, jeg gik på efterskole. Det er sygt at tænke på, at du er så gammel. Jamen, jeg er en gammel mand. Du havde en lidt, jeg havde en meget. Ja. Var det meget dyrt at gå på efterskole, og hvem betalte? Begge vores forældre betalte, undtagen på din anden årgang. På min anden årgang, der var det en rejseefterskole, det vil sige, det er en, man havde ikke normale fag, man skulle ud og rejse i Afrika og Israel og sådan noget. Der skulle man på sådan en lille arbejdsperiode, hvor man tjente penge selv. Der betalte man noget selv, men ellers så er ens forældre redder jo en. Ja, jeg ville ikke have penge til at betale sådan 30.000. Hvordan skal man som teenager, som 15-årig, have penge til et helt år på efterskole selv? Har du et specielt minde, der var så stort, at det ændrede noget i dig? Åh, noget specielt minde. Jamen,
altså, før vi svarer, så prøver jeg lige den her and. Jamen, gør du det? Kan du lide det? Mm, det er mega godt. Sushi og and. Et specielt minde. Jeg ved ikke, om jeg har et specielt... Okay, jeg tager bare over den her video. Go. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om jeg har et specielt minde, som ændrer noget for mig. Men man har mange minder, når man kigger tilbage på efterskole, som virkelig bare sådan sidder fast i en. Ja, jeg ved ikke, om der var sådan et, hvor jeg bare var sådan, det ændrede. Men det var virkelig sådan hele processen på efterskole, der bare gjorde processen. Vildt meget. Ja. Hele atmosfæren. Men altså, jeg vil stadig sige, den rejse, jeg var på til Israel, og måske også din rejse, eller hvad? Nå jo, også min rejse til Afrika på mit andet år på efterskole. Ja, så rejserne gjorde meget. Det var nice at komme ned i Afrika og se, hvordan vi skal også til Afrika, vi skal. Ja. I morgen? Har du noget i kalenderen i morgen? Jeg bestiller flybilletter nu. Ja, gør du det. Det var hyggeligt lige at join. Vi ses igen, ikke? Du slutter bare af, så tager jeg et eller andet med på vejen her. Og en lille chips med. Ej, jeg har ikke engang spist en chip. Jeg rejtips. Jeg elsker rejtips. Det var sådan set alt for den her video. Jeg håber super meget, at I synes, det var hyggeligt at lige se med i den her lille mukbang her. Mukbang. Hvis I vil have flere sådan nogle her mukbange, så må I endelig give den her video et like. Jeg tænker også, at... Det er lige mukbang. Jeg hader det ikke det. Det er ikke mukbang. Mukbang. Okay. Ej, jeg ved det ikke. Men I må i hvert fald vildt gerne give den her like. Jeg tænker også, at jeg har nogle andre emner, som jeg godt kan tage op. Sådan noget for eksempel som det at være flyttet hjemmefra og være gift og sådan nogle ting. Men tusind tak, fordi I så med. Og I må bare have en skøn dag i dag. Vi ses bare i min næste video. Hej hej!